Forældrene, der har en drøm om, at børnene skal blive noget stort, noget genkendeligt. Ja, den klassiske. Forældrene, der har en drøm om, at børnene skal blive læge, advokat, blive noget stort, noget genkendeligt. Jeg kan godt forstå, at Left on Red står i det her dilemma. Man skal prøve at løfte endnu mere op, hvad det egentlig er, der er på spil. Det er sådan en mere sådan klassisk, etnisk dansk måde at tænke på, sådan individualistisk. Du skal udleve dig selv gennem dit arbejde, og der er nogle ting, der har mere prestige end andre. Hos rigtig mange minoritetsetniske miljøer, der er det der med jobsikkerhed, noget vi kender, noget hvor vi ved, der er en høj løn, hvor der ikke er en risiko for, at man ikke kan finde job. At det er egentlig det, der er i højsædet. Det kommer jo ofte af, at vores forældre drømmer jo på vores vegne. Mm-hmm. Og de drømmer jo i det sprog, de kender. Do your research. Gå ind på nettet, slå uddannelsen op, og så læs. Hvad er det, man kan? Hvor mange kan komme ind? Hvor mange har et job inden for det første år? Alle de der tal. Ja, jeg tænker også, altså for en selv, det der med allerede at have afklaret de spørgsmål, man kan komme til at få, det får også en til bedre at reflektere over, hvad vil jeg egentlig gøre, hvis jeg på et tidspunkt står i den situation, hvor jeg ikke ender med at kunne få et job. Ens forældre vil også tænke, at man faktisk er meget ansvarlig, når man kommer med at fremlagt en plan. Og man skal nok søge rådgivning forskellige steder. Se på, om man har nogen, man er trygge ved at snakke med, sådan i familien for eksempel. Prøv at se på, om det giver mening at snakke med en uddannelsesrådgiver, og prøv at snakke med nogen, som måske har en ekspertise i æresrelaterede konflikter, som måske kan give nogle hints, eller give nogle forberedelser til at sende følere ud. Og måske er det sidste råd så i virkeligheden på baggrund af det. Der er begge ting parallelt. Do your research, mens du sender følere ud, og så find ud af, hvor skal det tages derfra. Ja.